İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Dårlig. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Dårlig. Dårlig. Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Tilhører. Tilhører.
Tilhører. Tilhører. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhører. Tilhører. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. Bedre. Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Kedelig. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Mellem. Mellem. Bid. Bid. Mod.
mod blok blok blod blod blæse blæse en anden en anden publikum publikum kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med insekt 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 berolig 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 kapital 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 kaptajn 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 alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med insekt insekt berolig berolig kapital kapital kaptajn kaptajn
omsorg, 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 tegneserie, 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 kontanter, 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 slot, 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 årsag, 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 fejre, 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 århundrede, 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 bestemte, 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 billig, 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 vælge, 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 omsorg, omsorg, tegneserie, tegneserie, kontanter, kontanter, slot, slot, årsag, årsag, fejre, fejre, århundrede, århundrede, bestemte, bestemte, billig, billig, vælge, vælge, cirkel, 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 klasse, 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 dygtig, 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 klatre, klatre, klatre,
Klatre. Kyst. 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 Indsamle. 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 Kollegium. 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 Kamp. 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 Komfortabel. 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 Selskab. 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 Cirkel. Cirkel. Klasse. Klasse. Dygtig. Dygtig. Klatre. Klatre. Kyst. Kyst. Indsamle. Indsamle. Kollegium. Kollegium. Kamp. Kamp. Komfortabel. Komfortabel. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. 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 Bygge. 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 Lykønskning. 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 Indehold. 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 Skak. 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 Kinesisk. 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 Chokolade. Chokolade.
Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Kopi. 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 Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Kopi. Kopi. Boble. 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 Forsigtig. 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 Juli. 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 Hule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Pa. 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 Boble. Boble. Forsigtig. Forsigtig. Juli.
juli, pule, pule, cirkus, cirkus, klart, klart. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Par. Par. Onten. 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 Udveksle. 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 Farligt, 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 mørk, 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 mørk. Død. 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 Kære. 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 Lækker. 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 Ordbog. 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 Forskellige. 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 Svært. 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 Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk. Mørk. Død. Død. Kære. Kære. Lækker. Lækker. Ordbog. Ordbog. Forskellige. Forskellige. Svært. Svært.
Flittig. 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 Dele. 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 Doppelt. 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 Tegne. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Tidlig. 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 Enten. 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 Andet. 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 Flow. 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 Ingeniør. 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 Flittig. Flittig. Dele. Dele. Doppelt. Doppelt. Tegne. Tegne. I løbet af. I løbet af. Tidlig. Tidlig. Enten. Enten. Andet. Andet. Flow. Flow. Ingeniør. Ingeniør. Nok. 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 Gå ind. Gå ind. Gå ind. Gå ind. Indgang. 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 Flugt. Flugt. Flugt.
Flugt. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Forventer. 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 Kunne. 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 Fodgængerovergang. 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 Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8. 8. 8. Forskel. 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 Dinosaurus. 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 Ønske. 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 Støv. Støv.
Støv. Støv. Vær. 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 Elfte. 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 Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Ønske. Ønske. Støv. Støv. Vær. Vær. Elfte. Elfte. Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Befrygt. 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 Feber. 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 Mark. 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 Fylde. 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 Forklare. Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko.
Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Favorisere. Favorisere. I frygt. I frygt. Feber. Feber. Mark. Mark. Fylde. Fylde. Finde. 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 First. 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 Rette op. Rette op. Rette op. Rette op. Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. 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 Glemme. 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 Tilgive. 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 Fjerde. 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 Gevinst. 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 Finde. Finde. Først. Først. Rette op. Rette op. Etage. Etage. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. Udenlandsk. Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive. Fjerde. Fjerde. Gevinst. Gevinst.
Generel. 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 Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Lim. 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 Mål. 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 Godt. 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 Karakter. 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 Bestå. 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 Græs. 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 Generel. Generel. Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. Mål. Godt. Godt. Karakter. Karakter. Bestå. Bestå. Græs. Græs. Købmand. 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 Dyrke. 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 Vane. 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 Halt. Halt. Halt.
Halt. Håndtere. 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 Høst. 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 Favorit. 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 Fransk. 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 Venlig. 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 Frustrere. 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 Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. Venlig. Frustrere. Frustrere. Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Had. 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 Høre. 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 Himmel. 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 Tung. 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 Skjule. Skjule.
Skjul. Skjul. Vandring. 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 Historie. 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 Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. Had. Høre. Høre. Himmel. Himmel. Tung. Tung. Skjule. Skjule. Vandring. Vandring. Historie. Historie. Ferie. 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 Ærlig. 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 Et hospital. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Sulten. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Vigtig. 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 Indfører. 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 Ø. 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 Ferie. Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et
hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. Indfører. Ø. Ø. Marmelade. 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 Krukke. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Køkken. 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 Keeling. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Sø. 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 Sprog. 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 Marmelade. Marmelade. Krukke. Krukke. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Køkken. Køkken. Keeling. Keeling. Vær godt. Vær godt. Sø. Sø. Sprog. Sprog.
Vasketøj. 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 Dovn. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Linje. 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 Lyt. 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 Låse. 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 Hovedpine. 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 Helikopter. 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 Knus. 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 Vasketøj. Vasketøj. Dovn. Dovn. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse. Linje. Linje. Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. Helikopter. Knus. Knus. Ignorer. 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 In. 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 Interessant. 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 Japansk. Japansk. Japansk.
Japansk. Læge. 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 Liv. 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 Ensom. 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 Masse. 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 Heldig. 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 Maskine. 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 Ignorer. Ignorer. In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Læge. Læge. Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. Masse. Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gal. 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 Måde. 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 Marts. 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 Marked. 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 Gifte. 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 Kan. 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 Betyder. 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 Medicin. Medicin.
Medicin. Medicin. Nævne. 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 Midten. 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 Gal. Gal. Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. Kan. Betyd. Betyd. Medicin. Medicin. Nævne. Nævne. Midten. Midten. Magt. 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 Sind. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. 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 Penge. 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 Bevægelse. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. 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 Skal. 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 Søm. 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 Magt. Magt. Sind. Sind. Gå glip af.
Gå glip af. Øjeblik. Øjeblik. Penge. Penge. Bevægelse. Bevægelse. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. Film. Skal. Skal. Søm. Søm. Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Nervøs. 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 Aldrig. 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 Avis. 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 Pæn. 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 Ing. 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 Højlyd. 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 Varsel. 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 Olie. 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 Brug for. Brug for. Nabo. Nabo. Nervøs. Nervøs. Aldrig. Aldrig. Avis. Avis. Pæn. Pæn. Ingen. Ingen. Højlyd. Højlyd. Varsel. Varsel. Olie. Olie.
Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. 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 Mirakel. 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 Moderne. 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 Mest. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. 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 Tit. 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 Bestille. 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 Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. Mål. Mirakel. Mirakel. Moderne. Moderne. Mest. Mest. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. Tit. Kun. Kun. Bestille. Bestille. Ein. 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 Pakke. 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 Smerte. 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 Palads. Palads. Palads.
Palads. Omforladelse. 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 Forældre. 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 Passer. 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 Fred. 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 Perfekt. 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 Pluk. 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 Ein. Ein. Pakke. Pakke. Smerte. Smerte. Palads. Palads. Omforladelse. Omforladelse. Forældre. Forældre. Passer. Passer. Fred. Fred. Perfekt. Perfekt. Pluk. Pluk. Billede. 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 Stykke. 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 Plade. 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 Digt. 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 Populær. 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 Kartoffel. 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 Øve sig. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække.
Foretrække. Foretrække. Præmie. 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 Offentlig. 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 Billede. Billede. Stykke. Stykke. Plade. Plade. Digt. Digt. Populær. Populær. Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. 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 Elev. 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 Skubbe. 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 Kvarter. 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 Purdi. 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 Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Optag. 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 Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe.
skubbe, kvarter, kvarter, hurtig, hurtig, temmelig, temmelig, hæve, hæve, læs, læs, ægte, ægte, optag, optag, nægte, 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 reparation, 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 respekt, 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 modsat, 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 udenfor, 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 forbi, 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 skrald, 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 vær venlig, vær venlig, vær venlig, vær venlig, dam, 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 postkontor, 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 nægte, nægte, reparation, reparation, respekt, respekt, modsat, modsat, udenfor, udenfor, forbi, forbi, skrald, skrald, vær venlig, vær venlig, dam, dam, postkontor, postkontor,
Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. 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 Rulle. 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 Rose. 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 Uhøflig. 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 Siv. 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 Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. Rik. Klippe. Klippe. Rulle. Rulle. Rose. Rose. Uhøflig. Uhøflig. Siv. Siv. Sejle. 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 Saltet. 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 Gemme. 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 Tidsplan. Tidsplan. Tidsplan.
Tidsplan. Videnskab. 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 Sekund. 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 Synes. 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 Døm. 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 Tjene. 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 Flere. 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 Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. Videnskab. Sekund. Sekund. Synes. Synes. Døm. Døm. Tjene. Tjene. Flere. Flere. Form. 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 Del. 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 Hylde. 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 Skinne. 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 Kort. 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 Råbe. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Genert. Genert.
Genert. Genert. Skilt. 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 Stille. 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 Form. Form. Del. Del. Hylde. Hylde. Skinne. Skinne. Kort. Kort. Råbe. Råbe. At vise. At vise. Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille. Stille. Siden. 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 HR. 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 Sæd. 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 Sjette. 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 Størrelse. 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 Spring. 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 Søn. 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 Glat. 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 NYSE. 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 Så. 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 Siden. Siden. HR. HR. Sæd.
sæde. Sjette. Sjette. Størrelse. Størrelse. Spring. Spring. Søvn. Søvn. Glat. Glat. NYSE. NYSE. Så. Så. I jord. I jord. I jord. I jord. Sick. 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 Sell. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Sur. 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 I jord. I jord. Brug. Brug. Sæk. Sæk. Salg. Salg. Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Sur. Sur.
plads, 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 plads. Ulv, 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 ulv. Tale, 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 tale. Brug, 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 brug. Edderkop, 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 edderkop. Spredet, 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 spredet. Ion, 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 ion. Stå, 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 stå. Trin, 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 trin. Stadig, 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 stadig. Plads, plads. Ulv, ulv. Tale, tale. Brug, brug. Edderkop, edderkop. Spredet, spredet. Ion, ion. Stå, stå. Trin, trin. Stadig, stadig. Mærkelig, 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 mærkelig. Strejke, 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 strejke. Dum, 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 dum. Sådan, sådan, sådan,
Sådan. Solrig. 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 Lever. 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 Sød. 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 Svinge. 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 Bor. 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 Tage. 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 Mærkelig. Mærkelig. Strække. Strække. Dum. Dum. Sådan. Sådan. Solrig. Solrig. Lever. Lever. Sød. Sød. Svinge. Svinge. Bor. Bor. Tage. Tage. Smag. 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 Taxa. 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 Underviser. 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 Fortæl. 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 Forfærdeligt. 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 In. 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 Teater. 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 Tyv. Tyv.
Tyv. Tyv. Tænke. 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 Dette. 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 Smag. Smag. Taxa. Taxa. Underviser. Underviser. Fortælle. Fortælle. Forfærdeligt. Forfærdeligt. En. En. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. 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 Igen. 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 Mavepine. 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 Kaste. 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 Bene. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Emne. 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 Selvom. Selvom. Igen. Igen. Mavepine.
Mavepine. Kaste. Kaste. Binde. Binde. Lille bit. Lille bit. Træt. Træt. Sammen. Sammen. Tunge. Tunge. Emne. Emne. Fej. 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 Rive. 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 Deres. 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 Disse. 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 Tur. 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 By. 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 Traditionel. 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 Rejse. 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 Skat. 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 Problemer. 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 Fej. Fej. Rive. Rive. Deres. Deres. Disse. Disse. Tur. Tur. By. By. Traditionel. Traditionel. Rejse. Rejse. Skat. Skat. Problemer. Problemer.
Tillid. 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 To gange. To gange. To gange. To gange. Paraply. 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 Forstå. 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 Universitet. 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 Ked. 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 Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Langt. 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 Tandpasta. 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 Tillid. Tillid. To gange. To gange. Paraply. Paraply. Forstå. Forstå. Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. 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 Landsby. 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 Vente. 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 Væk. Væk. Væk.
væg, vil have, vil have, vil have, vil have, vis, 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 vis. Have på, have på, have på, have på. Hvad, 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 hvad. Hvor, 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 hvilken, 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 hvilken. Udsigt, udsigt, landsby, landsby, vente, vente, væg, væg. Vil have, vil have, hvis, hvis, have på, have på, hvad, hvad. Hvor, hvor, hvilken, hvilken, hvorfor, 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 hvorfor. Vilje, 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 uden, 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 uden. Undre mig, undre mig, undre mig, undre mig. Arbejde, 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 arbejde. Garn, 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 garn. Endnu, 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 endnu. Ung,
Zigzaglinie. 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 Tandpine. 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 Hvorfor? Hvorfor? Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde. Garn. Garn. Endnu. Endnu. Zigzaglinje. Zigzaglinje. Tandpine. Tandpine.